så fyre en intro af, eller hvad? Det kan jeg godt. Ja, så start da for helvede. Nej! Jo. Nej. Okay, velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget farming. Ja, det er rigtigt. Noget farming! Vi skal simpelthen spille noget Farming Simulator 19. Og ja. Benjamin, han... Yes. Bare glem det. Du kører bare derudad. Det er jo kun... Ja, fandme. Så kører vi sgu. Så tager jeg lige den her. Efter det klør. Og vi må ikke bruge workers, synes det? Så spiller vi bare alle vores penge. Jamen, jeg ved godt, du også spiller penge. Åh, hold nu kæft, mand. Prøv at vent. Ja! Okay, prøv at vent. Jeg kommer tilbage. Ja, det gør jeg for bedst. Satans, det er lorten traktor. Findes der ikke nogen bedre traktor i verden? Sikkert noget gammel lort. Jeg kan godt lide, hvis vi skal have noget bedre end dette lort. Og for satan, nu trykker jeg på den forkerte knap. Men ja, vi spiller farming. Og jeg tænker, at det bliver en episode, jeg er faktisk ikke sikker. Det er i hvert fald ikke noget, der kommer så tit op på kanalen. Så det, hvis det er noget, I kan lide at se, så giv det et like. Så, det, så ved jeg jo, at I kan se mere. Jeg er fanget! Ja. Jeg er fanget, jeg er altid frisk til at farme lidt mere. First person. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvordan fuck jeg tager blink på. Er det ikke dumt? Jo, det var det faktisk. Control. Hvad? Control. Til hvad? Til at tage blink på. Altså, er det op på taget? Ja. Nej, det passer fandme ikke. Sådan er det i hvert fald ikke for mig. Nå ja, kan du se, at jeg har det på lige nu? Nej, jeg er jo også så langt væk, så... Men ved mig, så er det sådan en knap, der hedder home. Som... Så kan jeg så få blink på tag. Så jeg får blink på tag. For satan, der også. Jeg tænker bare lige, at vi speeder lige videoen lidt mere op, så vi kan blive færdige med det her.
så er vi tilbage efter den lille speeder der. Hold kæft, når gammel lort du kører rundt i. I know. Jamen, det var den, der havde sig i trailer. Det var den, der var på traileren jo. Det var den, der var på traileren jo. Ja, ja, det var det nok. Ja, du skal lige lidt længere ud. Sådan. Jeg vil se, hvad det er der. Hvor meget der kommer nier i her. Den skulle jo fyldes helt op for 11. Hvad fanden er det for noget lort? Hvordan? Weed, det er jo det, vi tager hver eneste dag. Weed? What the fuck? Jamen okay så. Lige den her på plads. Og hvad fugle? Nå, det fik jeg så ikke lov til. Fugle! Dø! Pandekage! Hvor ude er den traktor, Benjamin? Jeg kommer om lidt, Oliver. Du skal gå ud af traktoren. Er musikken været også med dig? Hvad for musik? Okay, jeg er ellers lige sat ret. Jeg har lige sat radio på. Skal du have en pandekage? Ja, nu skal jeg da lige have lov for det her også. Kæft, jeg er bare her meget bjørn. Dej! Hvor kæft, de der solbrønne, de går. Nå, men jeg ved godt, det har været sådan lidt et kort, en kort video, men hvis I godt kunne tænke jer at se mere farming, og hvor jeg laver lidt længere videoer, så giv lige den her video et like, så ved jeg i hvert fald, I vil se mere. Og så hvis I har gode forslag til spil, jeg skulle prøve på et tidspunkt, så kan I lige skrive det ned i kommentarfeltet, og så vil jeg sætte stor pris på, hvis I gad abonnere til min kanal, dem der ser mine videoer, som der ikke er abonneret. Jeg tænker bare, vi ses.